I denne video vil vi se nærmere på, hvordan vi fylder væske på Ego W topkittet. Lad os se lidt nærmere på, hvordan vi fylder topkittet herop. Til formål skal vi bruge sådan en nåleflaske. Start med at dreje topkappen af. Tag så mundstykket af. Og hvis vi kigger ned i den, vil vi her i kanten af gummiringen kunne se en lille fordybning. Det er her, vi skal presse selve nåleflasken ned i. Første gang, du presser nåleflasken ned, er det fordybningen ikke penetreret fuldstændig. Derfor skal du lige presse lidt til første gang, for at få den penetreret ordentligt. Fyld så væsken op, indtil du kan se, den når kanten af vinduet. Herefter så tager vi blot og sætter mundstykket på igen. Og så kan vi skrue topkappen på.